Fritidsklubben Sundby Algård på Amager har indgået et samarbejde med Teaterforeningen Debut. De har de sidste par måneder arbejdet med at lave teater og er nu i gang med at opsætte en teaterforestilling. Det har jeg lært ved at gå til drama, er sådan, jeg er ikke så meget sceneskræk mere. For eksempel hvis man skal op og lave sådan en ting i idræt, hvor man skal stå inde i midten. Det tør jeg godt nu, men det gjorde jeg ikke før det. Initiativet er sat i gang af Center for Ungdomsstudier KUR, der med afsæt i undersøgelser af børne- og ungdomskultur forsøger at udfordre foreninger og organisationer i forhold til den måde, tingene gøres på. Vi arbejder meget på den måde, at vi jo gerne vil vide, hvad der reelt foregår i børn og unges liv, og derfor laver vi de her store surveyundersøgelser, laver interviews, fællesstudier osv. Vi er simpelthen optaget af, hvad der foregår i børn og unges liv. Vi vil gerne have noget evidens for det, og det er så det, vi prøver at udfordre de voksne medarbejdere i klubber og fodboldtrænere på. Vi blev kontaktet af KUR for at komme i gang med det her dramaprojekt. Godt, Fussi. De er ved at lære det. Det skilte sig jo lidt ud fra vores andre projekter, fordi at børnene skulle tilmelde sig og komme hver gang. Og det er ikke noget, vi har prøvet før i vores klub. Formålet med projektet er at se, hvordan børn udvikler sig fagligt og socialt, hvis de deltager i et længere forløb med en fast tilmelding på tværs af alder og med den samme medarbejder tilknyttet. Rigtig mange af dem fra 4. klasse har jeg lært bedre at kende, som man har set dem på klubben, og så man har bare ikke rigtig snakket med dem, eller har grinet med dem eller noget. Og det har man så gjort her, når man startede til drama. Det ville også være fedt, hvis du gjorde sådan her. Vi får rigtig mange venner her til drama, fordi vi ser hinanden på en ny måde, end vi har gjort før. Jeg synes, at det har været dejligt, at det har været den samme voksen, og at det ikke bare har været forskellige voksne, og det er Ida, fordi at for eksempel hende man går til, hvis man har uvenner med nogen. De ting, jeg har lært til drama, kan jeg også bruge til at fokusere på noget og ikke være sådan genert. For eksempel, når man skal læse højt, eller læse en stil, eller et eller andet, lave et foredrag. Ja, jeg har lært at stå på en scene. Jeg har lært at tale højere. Jeg har set børn i et helt andet lys, lært dem meget bedre at kende, og på en helt anden måde, end jeg ville have gjort i nogle af vores andre værksteder. Og når vi for eksempel går i gang med sådan et dramaprojekt i en klub, så oplever børn og unge der, at de bliver konkret bedre til for eksempel at stå på en scene. Der er nogle ting, de bliver fortrolige med, som de mestrer. Og samtidig så får de jo også en historie med nogle voksne, der pludselig får taleret ind i deres liv. Teaterprojektet er et eksempel på et projekt, som er udsprunget af KURs arbejde. Selvforsvar er et andet. I det hele taget udspringer en række udviklingsprojekter inden for idræt og foreningsliv af undersøgelser fra KUR. Undersøgelserne danner afsæt for, hvordan KUR kan udfordre tænkning og praksis blandt mennesker, der arbejder med børn og unge. Flere af undersøgelserne er udgivet i bogform. Det vores undersøgelser viser, det er jo, at dem, man er sammen med efter skole, det er jo i høj grad dem, man også går i skole med. Og for eksempel har vi et selvforsvarsprojekt, hvor vi har prøvet at bryde det lidt op. Dels så får de her drenge og piger nogle konkrete faglige kompetencer i forhold til at kunne forsvare sig selv, men vi samler også børn på tværs af klubber, som har en fælles interesse, og pludselig så ser vi nogle helt nye sociale konstellationer. Altså, jeg synes, at selvforsvar, det er rigtig godt, at vi har det. Fordi så kan vi sådan lære, hvis vi for eksempel bliver overfaldet af en eller anden mand, som vi kender. På KUR har vi i vid udstrækning fokus på at lave praksisorienteret forskning. Vi vil helst ikke lave forskning til hylden. Vi vil gerne lave forskning, der er professionsorienteret. Vi vil simpelthen gerne gøre pædagoger, fodboldtrænere og alle mulige andre bedre til den opgave, som de arbejder med til daglig. Ønsker du mere information om KURs arbejde, se www.cur.nu.